Jeg forklarer simpelthen 1 på side 111, som lyder på, at hvis vi har to funktioner, der er differentiable i x0, men det er, hvad man kalder f og g, så vil f plus g mærke x0, det vil være det samme, som hvis man tager f mærke x0 plus det med g mærke x0. Og for at kunne bevise, at det her det er rigtigt, så kan vi tage først og sige f af x0 plus h minus f af x0 divideret det med h, så vi har et delta y divideret med h, og så skulle det give f mærke x0, for så at h kan gå mod 0. Men da vi har, hvor begge af vores linjer skal være differentiable i x0, så betyder det, at vi kan gøre det samme med g, og det betyder, at vi får en brøk, der hedder gx0 plus h minus g af x0, alt sammen over h, skulle så gerne give g mærke x0, for at h kan gå mod 0. For at kunne bevise, om det er korrekt, så kan vi gå herover og finde differentialskoefficienten. Og det gør vi på følgende måde. Da vi derover også havde delta y over h, så kan vi skrive, at f, som er vores ene linje, plus g, som er vores anden, ligesom vi ser i vores bevis derovre, så kan vi lave delta y med den, som vi hedder f plus g af x0 plus h minus f af g i x0. Alt det her over h. Det her det kan vi så regne lidt videre på, så vi kan sige, at vi kan dele parentesen op. Så er der nødt til at stå, at f af x0 plus g af x0 minus f, vi mangler et plus h begge steder, og så går vores linje ikke op her. Sådan der. Plus h minus f af x0 minus g af x0. Og igen alt sammen over h, fordi vi har stadig h her. Vi kan igen regne ned med den her og dele den op i to forskellige brøker. Så vi får en brøk med f, og vi får en brøk med g. Og så har vi to brøker, der kommer til at se ud ligesom dem, vi havde derovre. Der hedder f af x0 plus h minus f af x0. Alt sammen over h selvfølgelig. Plus vores anden brøk, som så er g-brøkken, som hedder g af x0 plus h minus g af x0. Igen over h. For så at finde ud af, om den her bryg herover egentlig går mod 0, så kan vi tage summen af de to ligninger i forhold til delta y. Og vi får så et regnestykke, der kommer til at se ud, at vi har delta y her over h, skulle så være, eller det skulle så gå mod f mærke x0 plus g mærke x0. Og er det sandt, så kan vi gå tilbage her til vores egentlige bevis og konkludere, at hvis de begge to er differentiable i x0 og h går mod 0, så kan vi sige, at det her bevis er korrekt. Og det er beviset for sætning 1. Og jeg vil bevise det andet bevis, som er, at produktet mellem f af x0 og g af x0's mærke, det er det her med, som er f mærke af x0 plus g af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange med g mærke af x0. Og hvad vi ved på forhånd, det er, at f af x0, når det differentieres, så bliver det til f mærke af x0 for h går mod 0. Og det samme gør det med g. At g af x0, det differentieres til g mærke af x0 for h går mod 0. Men for at gå i gang med det her bevis, så vil jeg starte med at bruge tretrinsreglen. Og det første, jeg skriver, det er delta y
er lige med f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus hvad f af x0 gange g af x0. Som egentlig er vores standard delta ø-ligning, udover at vi har de her to led, som både er f, som er her, også minus med, og g, som er ganget 1, som man kan se herovre. Og det var det første trin. Og nummer 2 trin, så vil vi putte delta y over 0, eller over h. Så det kommer til at se sådan her ud. F af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0 og alt det her over h. Men nu har vi et problem. På grund af det tredje led, der vil vi finde grænseværdien. Men vi kan ikke finde grænseværdien her, så vi bliver nødt til at indsætte noget i ligningen og skynde os at trække det fra, så det egentlig ikke forstyrrer eller gør ligningen anderledes, giver et andet svar, men det gør forhåbentlig, at vi kan komme videre med ligningen. Og hvad vi sætter ind, det er f af x0 gange g af x0 plus h. Så vi kører stadig med delta y over h er lige med, og så vores normale her f0 plus h gange g af x0 plus h, og så sætter vi vores led ind, som er, plus f af x0 gange g af x0 plus h, og så skynder vi altså at trække det fra igen, så det ikke forstyrrer, minus f af x0 gange g af x0 plus h, og vi fortsætter hernede. Og så mangler vi lige de sidste del af vores led, som er derovre, minus f af x0 gange g af x0. Og alt det her, det skal over h. Og det her, det er jo alt for uoverskueligt, så vi vil dele det ind i 2 brøker, opdele det i 2 brøker, så vi forhåbentlig, ser, om der er noget, vi kender, og derfor kan håndtere det. Og vi starter med at dele op her. Tager vi ned. Vi har fået taget ned igen, så vi kører videre. Så vi vil få opdelt vores store brøk til 2 mindre brøker. Så den første hedder f af x0 plus h gange g af x0 plus h. Og det skal så minuses med f af x0 gange med g af x0 plus h. Og det her, det skal selvfølgelig divideres med h. Det var vores første brøk. Og det plusser vi så med vores resterende brøk, som er f af x0 plus g af x0 gange g af x0 plus h minus med f af x0 gange g af x0. Og nu har vi to fælles faktorer i hver brøk. Vores første herovre, det er vores g af x0 plus h, står her. Og i den her brøk, så er det vores f af x0, der står her. Og det vil vi sætte uden for brøken nu. Så den kommer til at hedde g af x0 plus h gange med, så vores brøk, der kommer f af x0 plus h minus f af x0 h plus, så sætter vi de her 2 faktorer ud af brøken, så den kommer til at hedde f af x0 gange med g af x0 plus h minus g af x0. Det her minus, der går ud her, ja. Det er selvfølgelig lige det med h. Og nu har vi fået skrevet vores brøk op, så den egentlig er forholdsvis, nu kan vi i hvert fald se de enkelte led, og derfor også differentiere de enkelte led. Og vi ved jo, at h går mod 0, så nu kommer vores trin 3 hernede. Når h går mod 0 her, så vil vi egentlig bare kunne fjerne det her.
så den kommer til at hedde g af x 0 gange med det her led, det kender vi fra før, står hernede, så det differentieres til f mærke af x 0, så det kan gange f mærke af x 0. Så vores led her, der er ikke noget h i, så det skriver vi bare. F af x 0, det er fuldstændig lige meget, hvad h går mod, fordi h er ikke en del af det. Og gange med det her led, det kender vi igen hernede fra, g mærke af x 0, differentieres det til. Og nu har vi egentlig fået at vide, det er hvad den differentieres til, og det er med lidt omskrivning, lige bygge op her en gang imellem, så står det her, og derved er vores bevis slut.